hvad så der, det er mig, Rotten.dk her Og velkommen til den her video Jeg er i gang med at lave en serie på Sådan bliver du bedre til Counter-Strike Det her det er simpelthen episode 1 Der kommer fire episoder Episode 1 kommer til at omhandle Counter-Strike Basics Skydemekanikker og hvordan spillet fungerer i Basics i forhold til at skyde din fjende Episode 2 Det bliver økonomi og teamplay i forhold til hvad du køber som et hold og spiller sammen som et hold. Episode 3. Det bliver, hvordan du træner smokes, og kan sætte en server op til at træne smokes, og hvordan du laver et jump throw bind Og episode 4. Det bliver simpelthen... Sådan varmer du op i CSGO, og sådan bliver du bedre holder du dit aim ved lige. Altså, hvordan du kan træne og holde dit aim ved lige, og hvordan du kan varme op, før du går i gang med at spille den her serie kommer mest til at henvende sig til folk, der ikke er så gode til spillet. På nuværende tidspunkt der er jeg Supreme Master First Class og Level 6 facet. 23 average kills og 1,3 KD. Jeg vil sige, at jeg er ikke den bedste, jeg er ikke den værste til CSGO. Men jeg tror nu godt, at jeg kan lave en hel del god nu hos Master Guardians og Silvers for den sags skyld bedre til CSGO. Det kan være, du er en gang med mine tips når Global Elite din helt store drøm. Det kan også være at du når facet level 5, level 6, level 7. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, jeg håber at I nyder det. Så lad os straks komme i gang. Ui, oj, oj, oj. Pause lige. Pause lige. Jeg har noget meget vigtigt jeg skal fortælle jer. Jeg er begyndt at streame på twitch.tv/mrrot.dk. Link i beskrivelsen. Jeg streamer ret ofte. Og husk lige at subscribe og tryk på klokken og smid et like på den her video hvis du godt kunne lide den. Så vil jeg da blive meget glad. Og så håber at jeg, at vi ses på min Twitch. Counter-Strike Basics. Du bliver nødt til at stå stille, når du skyder. Du kan ikke løbe og skyde. Din skud, altså... Jeg, jeg, ved ikke, om I kan se det. Men jeg, min skud, de rammer slet ikke, hvor jeg sigter. Og jo længere afstand er, jo værre er fænomenet. Altså... Jeg sigtede ikke her, jeg sigtede her på væggen. Så... Kan vi gøre noget ved problemer? Vi kan prøve at begynde at gå i stedet for. I kan se, det gør problemet lidt bedre med at gå i stedet for. Vi kan også prøve at crouch. Det ser en del bedre ud nu, når man croucher. Så, Counter Strike Basics, du bliver nødt til at stå stille eller crouch, når du skyder. Som I kan se, så har vi en bot her. Han står helt stille, han vil gerne være præcis, når han skyder. Men, til gengæld, så er der... En jeg ved ikke, hvordan man skal sige det, men man kan kalde det en dårlig side af at stå stille. Han er mega nem at ramme. Altså, jeg kan bare stå og skræbe på ham i tusinder af år. Og jeg vil ramme ham hver gang. Han står stille. Han er en skydeskive. Kan vi gøre noget ved problemet? Ja, det kan vi da. Han kan bevæge sig. Hvis han lige pludselig begynder at gå fra side til side, eller crouch, mens han går og sådan noget. Så undgår han lige pludselig sin skud. Han bliver helt en hel del sværere at ramme. Så lad mig lige lære, hvordan I skyder, mens I går godt. Så nu har vi fundet ud af, at vi kan ikke løbe, mens vi skyder. Men det kan vi kan heller ikke stå stille, for der var Bot Nate. Han var det perfekte eksempel. Han var en skydeskive, men lige snart han begyndte at gå, så var han lige pludselig meget sværere at ramme. Mit cursor kunne ikke rigtig følge med ham. Så, hvad gør du, tænker du? øh uh, du... Hvis vi nu prøver noget her Vi holder D inde, vi giver slip Der går et stykke tid, før man begynder At stå helt stille Men i Counter Strike, der er tid din værste fjende Du vil altid være hurtigere End din øh, eller din Ja, din fjende Derfor bliver du nødt til at være hurtigere Og hvordan stopper du hurtigt op? Jo, hvis du trykker D, så trykker du A Lige med det samme, du giver slip på D Så står du stille Så går man sådan her bum, bum. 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 Og oh, get hvad? Du kan stå stille, eller du kan skyde, når du står stille. Så vi kan lige pludselig begynde at gøre sådan her. Som I kan se, så er jeg okay god til det. Jeg er ikke verdens bedste. Jeg minder nogle gange skudlag Counter-Strafer. Men ved du hvad? Selv den bedste laver fejl. Så det er en af måderne man kan gøre det Det indbærer dog kun burst Og tap Du kan ikke rigtig spraye, når du gør sådan her Fordi du misser bare en masse skud Eller så begynder du at stå stille igen Så det, det duer ikke Så lad, jeg, jeg, vil anbefale hvis du skal spray Så sætter du dig ned og croucher Og så går du til en af siderne, Du sætter dig ned og croucher bare Du begynder at bevæge dig imens nu kommer vi lige til at snakke om tap, burst og spray. Nu kommer jeg til det næste. Der er tre forskellige måder, du kan skyde på. Der er tab, der er burst og der er spray. Men så tænker du nok, Jamen rotten, når jeg bare holder musselet knap et i bund, så rammer jeg slet ikke, hvor jeg sigter. Nej, men der har rotte en løsning til dig. Hvis du kigger her, som I kan se, så er de nu ens, de her tre. Det betyder, at spreadet det er ens. Det betyder, at du kan lære det. Du skal simpelthen bare gøre det modsatte, hvis vi lige kigger på den AK. Den kører op, til højre, til venstre og til højre igen. Så vi skal gøre det modsatte. Vi skal køre ned, så skal vi køre til venstre, så skal vi køre til højre, og så skal vi køre til venstre igen. Lad os lige prøve det. Så vi kører ned, kører til venstre, så kører vi til højre, og så kører vi til venstre igen. Det var ikke det perfekte eksempel, men det var da noget bedre end den her kæmpe syvtal, vi fik lavet. Så du kan simpelthen lære at spraye med et hvert våben ved at bare stå og kigge på en mur og se, hvordan den skyder eller sprayer, og så gør du det modsatte. På den måde kan du lære at spraye. Der er dog også en masse recoil maps og sådan noget. Jeg skal nok lægge et link i beskrivelsen til Recoil Master, hvor du kan lære at spraye med de fleste våben. Nu når du har lært at skyde, så tænker du, jamen hvornår skal jeg bruge de forskellige teknikker? Jeg vil anbefale for eksempel lang afstand som her, der vil jeg tabe. Det er simpelthen det mest præcise. Som I kan se, jeg rammer lige på jeg sigter. Begynder jeg at burst, det kan godt være, at jeg stadigvæk er sådan nogenlunde præcis. Men jeg misser nogle skud. I Counter-Strike, der gælder det, der er tid din værste fjende, så de skud, du misser, dem kunne du have ramt. Så hvis du taber, hvor du ikke misser, så går det hurtigere. Så husk, at tid, det er din værste fjende i Counter-Strike. Sådan en som mig, som jeg er god til at spraye. Jeg kan godt lige prøve at gøre det. Det kan da godt være, at jeg rammer, det ved jeg ikke, halvdelen på et godt spray, hvis jeg er heldig. Men, igen, det går dobbelt så langsomt som at tabe sig. Så, nej, lang afstand. Der vil jeg tap Og så om jeg godt kan finde ud af spray. Er vi på sådan noget her afstand her, så vil jeg nok burst. Men mindre I har et afsindeligt godt spray, eller er sådan decent til det. Altså, jeg kan godt gøre det. Altså, hvis der står en spiller her, som står stille, så vil jeg dræbe ham. Men begynder han at gå, så vil jeg begynde at have problemer. Derfor skulle du også gå fra side til side. Men jeg vil anbefale, hvis du er silver, så kom nok, så skal du nok sådan... Her, der er en god afstand at tabe på. Det er en okay afstand at tabe på. Så længe I som udgangspunkt, hvis din fjende øh, fjende, han sprayer, og han ikke finder ud af det, og du taber, og du rammer, så er han død. Men øh, er du selv og kommer herop, jeg vil begynde at spraye på den her afstand. Og så vil jeg bruge tab, hvis han måske var nede i pit, eller burst, hvis han var nede i pit. Det ved jeg ikke, det kommer også meget an på situationen. Er jeg presset, så vil jeg nok tab frem for, bøh, øh, frem for at tab. Eller burst frem for at tage. Det kommer helt andet på situationen. Og så tænker jeg, jamen hvornår skal jeg gå efter hovedskud? Jeg har et pisse dårligt aim. Og lige op i ansigtet på dem gå efter hovedskud. Så... Kommer du længere væk end det? Fordi så sprayer du. Og når du sprayer, det er altså ikke ultra præcis, så det er svært at ramme hovedet med det. Der er det altså bedre at bare gå for fire skud i kroppen. Men ved I hvad jeg vil sige? Jeg tror det her, det var basics skydeteknikker i Counter-Strike. Og hvis ikke det hjalp jer, så skriv da lige, hvad det var, jeg skulle tage med. Og hvis I godt kunne lide, så skriv da lige ned i kommentaren. Og så smid da lige et like. Og så vil jeg sige, så ses vi i min næste video. Og jeg håber, I lærte noget, og jeg håber, I lærer noget i fremtiden af mig. Så hvis I ikke allerede har subscribet, så subscribe det lige, så I kan lære noget i fremtiden også. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.